Der var engang en kone, der boede i et lille hus, der lå langt ude i en stor skov. Konen, hun havde en søn, som var så tyk og rund og dejlig, at hun kaldte ham for Smørbuk. Smørbuk og hans mor, det var altså konen, de havde en hund, den hed Guldtand. En dag stod Smørbuks mor ved køkkenbordet og ældede dej til franskbrød. Det her det er Smørbuks mor, der står og ældede dej. Så stod hun og ældede dej til franskbrød ved køkkenbordet. Så kunne de høre hunden gø udenfor, og så siger Smørbuks mor til Smørbuk, spring lige ud og se, hvorfor Guldtand gør. Så gik Smørbuk ud og kiggede. Så kom han ind, og så sagde han, Guldtand gør, fordi der kommer en heks, der var hun allerede, der kommer en heks op ad havegangen. Hun har hovedet under armen og en sæk over nakken. Åh nej, sagde Smørbuks mor. Skynd dig, jeg gemte under køkkenbordet. Og Smørbuk kravlede ind under køkkenbordet og gemte sig, og heksen kom ind og hovedet under armen sagde, goddag. Er det lidt uhyggeligt, ikke også? Er Smørbuk hjemme? Sagde heksens hoved under armen. Nej, sagde Smørbuks mor, han er lige med sin far ude at skyde ryber. Er der nogen, der ved, hvad ryber er? Og så tog Smørbuk alt det guld og sølv og alle de kostbarheder, som heksen havde røvet fra ærlige folk. Han tog det med hjem til sin mor, og Guldtand, han tog det med i 2 meget store plastikposer fra Bilka ude i sit syd ude ved Aalborg, som heksen tilfældigvis havde liggende i en køkkenskuffe. Og så levede de lykkeligt til deres dages ende! Selv. Så her skal man så lige forklare, at Trampepeter var en meget stor og meget farlig trold, som boede endnu længere ude i vildskoven, end Lasse og hans mor gjorde. Og alle dem, der boede i vildskoven, både børnene og de voksne, de var utroligt bange for Trampepeter. Så da Lasses mor hun hørte Trampepeters navn over i sengen, så sagde hun, nej Lasse, du må endelig ikke gå ud til Trampepeter, det er alt for farligt. Jamen det skal jeg nok lade være med, mor, sagde Lasse, men han løj. Og det måtte han faktisk godt, fordi han løj jo, fordi han ville hjælpe sin mor, og så han også krydset 2 fingre om bag ved ryggen, så må man godt løbe en lille bit smule. Så da Lasses mor... I den anden hånd, der havde han en spand med blåbær, som han selv havde plukket ude i skoven dagen i forvejen. På sit lange, lyse hår, det skal man så lige prøve at forestille sig. Lasse, han havde langt lyst hår, som nåede ned til skuldrene. På sit lange, lyse hår, der satte han sin kasket, og foran på kasketten, der stod der Adidas. Så gik han ud i skoven, og nu, det var som sagt sådan en vild skov, så der var ingen veje eller stier. Derfor gik han og faldt hele vejen ud i skoven. Det var ekstremt besværligt at gå i den der skov. Han gik bare og faldt ud i skoven helt, og faldt. Men til sidst, der kom han ud til Trampepeters hus. Eller hus og hus, ikke? Fordi Trampepeters hus, det lignede faktisk bare sådan en stor stenbunke. Men midt i stenbunken, der sad der sådan en... Lille fok. Lille fok. Lille fokfinger. Hvad kan den? Det er jo fantastisk. High five. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og I ved alt bare, altså børn på Virsted-skole, de ved bare alt. Alt. Og det var der ikke. Og high five. High five.